Anne, det er lørdag. Jeg har hørt rundt om lejrbålet, Nej, nej, at sådan en her... nej, jeg vil ikke. Hvorfor vil du ikke det? Jeg vil ikke. Hvorfor er det, du ikke vil? Hvad er det, der er galt med den her? Det, Hvad er det, du siger? Hvad siger du? i givende stund Lige på det her givende tidspunkt. Der. har jeg ikke skide meget lyst til den. Jeg siger Er det det- ikke igen, jeg siger det ikke igen. Hvad var det, du sagde? Jeg siger det aldrig igen. Jeg kan ikke huske det. Du lyder som Søren. Og jeg vil gerne kaste Hvorfor lidt laver I op ikke nu. bank? Jeg vil gerne kaste lidt op. Nej. Nej, Anne Send har mig sagt, hjem. Send Anne mig har hjem. sagt, hun ikke kan lide Fernet. send mig hjem. Det er ikke mere end... 28 sekunder siden. Vi nåede bare ikke at tænde kameraet. Ej, send mig Hvad er det, du siger? hjem. Jeg vil gerne hjem nu. Du er lige kommet. Der er jo ikke nogen, der holder på dig. Men jeg kan jo ingenting. Kan du ikke det? Gud, hvorfor gør du det her mod mig?